Velkommen til dagens vlog. Jeg har ventet en time i Bramming eller sådan noget her til morgen, fordi at mit tog var forsinket i Holsted, og så kunne jeg ikke nå at skifte ind i Bramming. Så klokken er 10:30. Jeg skulle have mødt klokken 9:50, og jeg var her egentlig herinde klokken 9:30, hvis alt gik som plan, men det gjorde det sgu ikke lige. Så nu er klokken 10:30, og jeg kommer for sent i time i dag. Sygt nederen. Tak til DSB. Det er sgu noget lort. Det er ikke så sjovt. Men jeg kunne sad der og redigerede vloggen herhenne i Bramming, inden for sådan en caféområde. Så det var sgu egentlig meget fint, at jeg kunne gøre det, og jeg ikke bare sad og kiggede i luften. Nu er noget til min skole her om 100 meter, og så skal jeg ind og have undervisning. Og så vender jeg bare tilbage senere, når jeg får fri fra skolen engang. Kan have en rigtig dejlig dag. Jeg var godt nok tryg personligt i dag, synes jeg. Jeg har lige fået fri fra skole af, og på vej op til busstoppestedet. Og ja, det er den sædvanlige gang. I kender den efterhånden. Jeg skal bare hjem af. Der er lige 40 minutter hjem. Det ved jeg også efterhånden, tror jeg, dem der følger med hver dag. Og i dag der står min cykel op ved stationen. Så jeg skal faktisk cykle hjem. Der er hunden igen. Nå, for helvede. Jeg skal faktisk cykle hjem, i stedet for at tage bussen hele vejen hjem til hovedgangen. Så de er nøjere end de der. Hold nu kæft. Nu når jeg ikke kommer ud og løbe om mandagen og om onsdagen, så kan jeg sgu da i det mindste cykle hurtigt hjem. Jeg synes fandme, der var gas på nu her. Jeg kan fandme i hvert fald mærke til benene. Og på konditionen. Jeg ved ikke, hvad fanden der er galt. Det er min mors cykel, jeg cykler på. Og det er sådan, baghjulet, det er helt smadret. Det er som om, at den vil bremse lidt hele tiden. Det er mega mærkeligt. Men nu er der cyklet op til og fra stationen i dag. Det er cirka 6-7 km eller sådan noget. Mener jeg. Ja, det skal nok passe. Så det er sgu da altid noget, jeg får cyklet lidt, i stedet for overhovedet ikke at røre mig, nu når jeg ikke kan komme med og løbe i aften. Og grunden til, at jeg kan det er fordi, at det er stadig jeg fuck med min fod. Jeg bliver nødt til lige at genoptræne lidt bedre, så jeg kan træne mig op til noget løb, og det faktisk kan gå hen og blive halvgodt. Skal jeg lige have trænet foden op først. Og hvis du bare har det største spørgsmålstegn i hovedet lige nu, så er det fordi, at jeg for et par måneder siden havde et lille brud i min fod, fordi jeg spillede badminton og fuckede op i den måde jeg løb på. Så ja, jeg er kommet hjem, og jeg vil lige lægge lidt på langs, tror jeg. Jeg synes det har været en lang dag i dag. Jeg fandme var noget lort, da jeg tog og forsinket, at jeg bare skulle vente en time i Bramming. Ikke lige den fedeste måde at starte ugen ud på. Men jeg vil lige lægge og chille lidt og se noget YouTube, tror jeg. Og så vender jeg bare stærkt tilbage senere i dag. Det er sgu længe siden, jeg har spist noget aftensmad. Jeg har lige fået brygget mig en kop kaffe, som jeg lige vil drikke herovre på mit værelse. Det er blevet en anelse nemmere at lave kaffe herhjemme, fordi at hvis man har instant kaffe, så kan jeg brygge en kop kaffe på 10 sekunder. Fordi vi har fået sådan en vandhane, som der også kan komme kogende vand ud af. Så det er mega smart, virkelig glad for. Mega nemt og hurtigt, hvis man bare lige skal lave en hurtig kop kaffe. Så det er lækkert. Jeg vil lige drikke den her, så vil jeg se lidt videre på computeren. Tror jeg skal se noget serie eller sådan noget.
Hvis der er nogen, der har en god serie, folk kan anbefale til de afslappende dage som i dag, så skriv den lige her nedenunder. Jeg har set sådan noget, jeg har set alle sådan nogle klassikere. Ja, okay, det er også dumt at sige, men anbefale en, så kan jeg lige skrive tilbage til jer, hvis jeg husker det, at jeg har set den eller ej. Fordi jeg har set forholdsvis mange serier. Og det er også dumt, man. Jeg kan ikke få stoppet med det, hvis jeg begynder på et eller andet godt. I behøver ikke. I må gerne, men jeg tror jeg nok hellere, at jeg må lade være med at begynde at se dem. Nå, men jeg skal lige slappe lidt af, og så skal jeg op til min ven Jakob senere, hvor vi skal spille noget brætspil, tror jeg. Mega hyggeligt. Din venstre lygte fucked. Det ved jeg godt. Nå, okay. Ja, det er godt. Vi baller. Jamen, det er blevet aften. Jeg har været hjemme med Jakob her til aften. Vi fik ikke filmet så meget derhen. Vi lå egentlig bare hygget og så noget tv. Og snakke lidt. Så det var sgu meget chilleren. Jeg er kommet tilbage her på mit værelse igen. Kørte frem og tilbage med Mathias. Så det har sgu været meget hyggeligt her til aften. Jeg var lidt bange for, at der ikke kom til at ske noget som helst overhovedet. Men så er det sgu meget hyggeligt, at man lige kan være sammen med et par gutter. Jeg er sådan lidt i en situation lige pt., hvor at jeg ikke lige ved, hvad der for, jeg forstår ikke lige, hvad der sker på YouTube. Fordi at det eksploderer med nye mennesker lige for tiden. Og jeg har en idé om, det kommer et eller andet sted fra. Jeg har en idé om, at der er en eller anden person, jeg skal takke for, at der er nogen, der har nævnt mit navn et eller andet sted eller sådan noget. Jeg kan ikke lige finde ud af det. Hvis der er nogen, der har en idé om det. Hvis jeg har hørt nogle mennesker snakke om mig et eller andet sted. Jeg synes, jeg har let sådan lidt over det hele. Jeg har fået 347 nye følgere i dag. Indtil videre. 179 i går, 152 i forgårs. Sidste tirsdag 204, og sidste onsdag 207. Så det er mange mennesker, virkelig mange mennesker, på en dag. 347 alene i dag. Jeg synes, det er lidt mærkeligt. Jeg er super taknemmelig. Det er jeg virkelig, og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forholde mig til det. For jeg synes godt nok, det er mange mennesker lige pludselig. På en dag. jeg tænker hele tiden i forhold til, i virkeligheden, hvor mange mennesker 347 er. Det er sådan noget, der gør en glad. Mit lille YouTuber-hjerte. Det er sgu lidt mærkeligt. Jeg bliver sgu sådan lidt fjumsk i hovedet. Og jeg tror, det er noget at gøre med, at det er mig selv, jeg viser i videoerne, og det ikke er nogen anden person. Jeg tror, det er derfor, det kommer lidt tættere på en eller anden måde, fordi jeg ikke har noget, har ikke noget, ligesom noget som sådan, at jeg har noget, jeg bygger på, eller en eller anden form for rolle, jeg sætter på. Det er det, jeg har sværest ved, tror jeg, at kunne administrere det her med, at jeg er mig selv, og der er nogle mennesker, der synes, det er spændende. Jeg vil virkelig blive glad, hvis at de vil være søde og kommentere nede i kommentarfeltet, hvad der gør, hvorfor følger I med. Jeg så Kasper Hardings video her den anden dag, at han også spurgte om det samme. Når jeg kigger på andre daily vlogger, eller andre vlogger generelt, så synes jeg, det der er spændende, det er det, der er relaterbart. Det kan man sige, at der er mange YouTuber, i hvert fald, for mig selv, der er mange ting, som man er fælles om, interessemæssigt. Der er nogle YouTuber, som godt kan lide at bygge en forretning op. Der er nogle YouTuber, som interesserer sig for nogle andre ting. Og det generelt det her med at interessere sig for noget. Jeg synes, det er allermest spændende at kigge på de mennesker med samme interesse, som jeg selv har. Ligesom at jeg ved, at der er rigtig mange af jer derude, som følger med her, fordi de interesserer sig for iværksætteri. Og måske er der nogen, der følger med, fordi de interesserer sig for
at jeg går på handelsgymnasie, og nogen interesserer sig måske, fordi at jeg spiller guitar en gang imellem. Eller andet. Det er meget svært at finde ud af, hvis man ikke lige får et svar. Så I må meget gerne skrive dernede i kommentarfeltet. Det vil jeg blive rigtig glad for. I behøver ikke at gøre det noget, til noget langt. Det kan også godt bare være en konkret ting, en sætning. I behøver ikke at fylde så meget. I må gerne gøre det fyldestgørende, og I må også gerne bare skrive et par ord. Jeg gør det, som næsten alle andre YouTubere også gør, vil jeg næsten våge på at stå. Jeg læser alle kommentarer. Jeg vil også rigtig gerne svare på så mange af dem som muligt. Men når jeg laver videoer hver eneste dag, så skal man bare sætte rigtig meget tid af til det. Især hvis der kommer rigtig mange kommentarer. Og ja, jeg kan også godt lide at tage nogle af kommentarerne op i videoerne, hvis det er nogle spørgsmål, som jeg føler, at jeg kan gøre meget fyldestgørende på den måde. Så synes jeg også, det er spændende at tage dem op her på kameraet. Men jeg synes, jeg har det lidt mærkeligt med det, at der kommer mange nye følgere her for tiden. Jeg er selvfølgelig super taknemmelig, jeg er super glad. Men det er sgu sådan lidt, det er lidt mærkeligt. Fordi de sidste 5 dage har jeg cirka fået 1500 nye følgere eller sådan noget. Og det gør nok mange mennesker. Det der altid har betydet noget for mig, og jeg har sagt det før, det er, at man er sig selv, og jeg er mig selv 99%. Og det er virkelig derfor, at jeg kan holde det her ud, kan man sige. Hvis jeg vil heller ikke i fremtiden gøre sådan, at hvis at jeg er sur og trist, så gider jeg ikke at smile. Og hvis jeg er mega glad, så er jeg mega glad. Og hvis jeg er mega sur og træt af det hele, så er det bare sådan, jeg er. Og sådan skal det bare være. Og det er ikke fordi, at jeg går og er mega sur og trist. Jeg vil selvfølgelig også gerne undlade at vise de ting, hvis det er muligt. Fordi det er bare heller ikke altså fedt. Jeg synes ikke, det er fedt at fremstå sur og trist og mukken på videoer. Det ligger bare ikke op til mig som person at gøre. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke er det. Fordi at alle mennesker har det nederen. Og det er ikke, fordi jeg har det nederen lige nu. Jeg bliver bare sådan lidt sentimental, når man snakker om det her med, at folk føler med det, man laver. Fordi det er en så enormt stor interesse. Det har det været i lang tid. 5-6 år. Det giver en masse muligheder. Det giver en masse oplevelser. Og det kan jeg i sidste ende tak for. Altså jer for, kan man sige. Jeg laver videoer, og jeg synes, det er skide fedt. Og det bringer bare til altså jobmuligheder. Altså muligheder for at være selvstændige, muligheder for at komme ud og opleve nogle ting, og være med i et fællesskab, sammen med folk, der har samme interesse. Det er sjovt. Det er skide fedt, og jeg er så glad for det. Og må det vare ved, så længe det var. Jeg synes, det er skide fedt. Jeg stopper ikke med at daily vlogge i forløbet, kan jeg mærke på min krop. Jeg kunne godt mærke, sidste gang jeg daily vloggede, der nåede jeg til sådan et punkt, hvor jeg tænkte sådan, okay, nu er det også ved at være mange videoer, synes jeg, og nu er vi ved at nå til et punkt, som er ret, som er ved at være sådan lidt mere belastende, end det er fedt. Og sådan har jeg sgu ikke haft det endnu overhovedet, jeg har ikke tænkt det en eneste tanke. Så det er godt lige at tage udfordringen op. Men det ændrer selvfølgelig ikke på, at jeg kan have en fuldstændig anderledes holdning i morgen. Vi må se på det. Jeg vil i hvert fald gerne sige tusind tak til dig, fordi du har valgt at følge med. Og jeg håber, du følger med i fremtiden. Jeg vil gøre det så interessant som overhovedet muligt, med udgangspunkt i, hvad jeg går og foretager mig i mit liv. Tusind tak, fordi du har set med. Jeg håber, vi ses igen i morgen til endnu video kl. 15. Hej hej.